Hej 5. klasse, her er ugebrevet til uge 39. I har en tekst for til på mandag, den tekst fra Fandango, der hedder Løven, Heksen og Garderobeskabet. Og nogle af jer kunne allerede der høre, at det havde noget at gøre med Narnia. Og nu må I se, når I læser teksten, om den minder om en film, I har set. Der ligger en oplæsning af den inde i podcast-appen, og hvis den nu ikke lige er der, så skal I selv ind og hente den ned. Og det gør I ved at gå ind under vores podcast-kanal, så går I ned og trykker tilføj gamle episoder, og så krydser I den af, I gerne vil have ned, det er så Løven og Heksen der. Og når I så får den ned, så kan I så trykke på den lille pil, I ser her, for at få den til at blive downloadet til iPad'en, og så kan I høre den. Mandag skal vi også på biblioteket, så husk bøger til det. Så har I efterdag tirsdag, og vi skal først ses igen torsdag, fredag. Og der skal vi arbejde ind på Gyldendals dansk side, hvor vi har været før. Og alt efter hvor langt vi når mandag, så får I at vide efterfølgende, hvad vi så skal lave der, fordi det tager vi lige i næste uge. Og så skal I, så som sidste ting vil jeg lige sige, at der er kommet en opdatering til det styresystem, der er på iPad'en. Og det kan I godt selv opdatere hjemmefra. Det gør I ved at gå ind under generelt, og så gå ind ind under indstillinger, så ind under generelt, så ind under det, der hedder softwareopdateringer. Men I skal nok lige gøre det sammen med jeres forældre, for det bliver gjort helt korrekt. Og I skal huske at sætte iPad'en til en oplader, når I gør det. Fordi den bruger altså meget strøm, og det kan godt tage rigtig lang tid. Og jeg må heller ikke bare slukke iPad'en eller på anden måde sådan, tage strøm fra eller noget, mens I gør det. Så I skal kun gøre det, hvis I kan sætte strøm til, og hvis I har god tid til at vente på, at den bliver færdig. Ellers så skal I ikke begynde at gøre det, fordi så kan det gå frygtelig galt. Så, men ja, det her det er næste uge. Der ses vi. Hej hej.